Goddag. Goddag, goddag. Hvad kan jeg hjælpe dem med? Jo, jeg vil gerne se på en mening. Jamen, ja. De vil gerne købe en mening. Ja, lige netop, forstår de. Jeg har ikke nogen og noget som helst. Nej. Hvad kunne de tænke dem at mene her? Ja, jeg ved ikke rigtigt. Hvad synes de? Skal det være noget politisk? Nej, nej, nej. Det er alt for ansvarsløst. Nå. Jamen, hvad så med noget religiøst her? Næh, det er vist for farligt. Jeg tør ikke engang tro på Søren Krarup. Næh, ved de hvad jeg tænkte, om de måske ikke have noget mere dagligdags? Noget dagligdags, ja. Det skal vi nok finde frem til her. Lad tak skal de have. Hvad siger de til paraplyer? Paraplyer? Ja, indtil for nylig, der var der faktisk ikke noget mere dagligdags end paraplyer her. Så, hvad med at mene noget om paraplyer? Ja. Ja, ja, hvorfor egentlig ikke? Fint. For eller imod? Hvad synes de? Ja, altså, de fleste går jo ind for paraplyer sådan i al almindelighed. Hvad med at vælge det stik modsat synspunkt her? Ja, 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 så gør jeg det. Ja, fint. Hvor lang tid vælger de ikke at synes om paraplyer her? Hvor lang tid? Ja, de har vel ikke tænkt dem at gå rundt og mene noget lort om paraplyer hele deres liv. Altså, jeg mener, tænk nu, hvis det bliver regnvejr. Nå, ja, jo, man må så ikke en måneds tid, vil det være passende. Jamen, udmærket. De er altså imod paraplyer i det hele taget i cirka 30 dage. Ja, tak. Hvilken attitude vælger de her? Attitude? Ja, har de lyst til at være rasende, aggressiv, sarkastisk eller bare en lille smule ironisk? Aggressiv. Jeg tager altså aggressiv. For et mindre tillæg kunne de også bande og svogle. Hvad siger de til det her? Det bliver lige 250 kroner her. Gud, det er jo fundet for de penge. Værsgo, værsgo. Nej, nej, endelig mening. Ja. Gud, hvor er jeg glad. Tak til jer. Det er rigtig god fornøjelse med den her. Ja, tak skal de have. Farvel, farvel, Gud. Nej. For satan! For satan i helvede, hvor er den grim! Hvorfor de har stillet det her hæslige monstrum ud i deres forbandede stativ? Stod den i mit stativ? Jeg kraftstejle mig! Den stod og fled af helvede til ud i deres forbandede stativ! Satan! Det gør ikke noget, der kan hjælpe med på. Jeg vil gerne se på nogle meninger. Erik! Undskyld, er det ikke en af de der øver, jeg hader paraplyer meninger? Jo, det kan de særlig tro, det er. Og den der, den er med bande og svogle. Sko! Og sådan en vil jeg også have. Jeg vil lige bare, de må gerne få min. Denne her, den er alligevel alt for anstrengende. Tusind tak, ud med dig, din lede modbydelige hæslige paraply. Nå, jamen hør, hvad i alverden stiller vi nu op med dem her? Ja, det ved jeg ikke. Jamen, hør nu her. Kunne de eventuelt tænke dem en mening med tilværelsen? Nej, hvad skulle jeg dog stille op med dem? Hov, er den tilpas overfladisk? Ja, selvfølgelig er den der. Så køber jeg den. Nå, det var da udmærket. Jeg hører, nej, nu må jeg lige holde lidt redde i det her. Ja, vi skal jo først og fremmest lige have dem overstået her. Ja, tak. Hør nu her. Hvad siger de til at blive racist? Uha! Det er forhåbentlig ikke noget med at køre på cykel! Nej, nej, nej! Nej, nej! Nej, altså... Racister, det er for eksempel, at de mener, at nærerne er dumme, og de spiller ned af sig. Altså, min kone, hun er utrolig dum, og hun spiller uhyggelig meget ned af sig, men hun er vist ikke nærer. Det køber jeg! De må lige vente lidt, fru. Nå, altså, har de ikke noget andet, jeg kunne mene? Jo. Ja, vi skal nok finde frem til noget. Hvad med månen? Hvad med at mene, at månen er enormt dum? Altså, ved fuldmåne, der kunne du ligefrem stå ret tunge af den. Det køber jeg! Hvad så med tv-stjernerne? Var det noget? Det køber jeg! Ja, de må altså lige vente, til det bliver deres tur, fru Anne. Jo! Vældig hvad! Kunne jeg ikke godt komme til at mene noget lort om Bubber og hans badekar? Den er fuldkommen udsolgt her. Vi fik næsten 3 millioner kunder på den alene. Nå, for synd. Hvad så med Jørgen Hjorting? Jamen, han er jo meningsløs. Det køber jeg!
Vi skal nok finde frem til en anden person her. Ja. Hvad med at mene, at Susanne Bjerrehus er klog? Den er ledig. Den køber jeg! Jeg har tilbud her på 500 færdigsyede meninger, lettere brugte. Var det ikke noget? Nej, ærligt talt, det tror jeg ikke, jeg kan overkomme. Den køber jeg! Nej, nu har jeg det. Har de ikke lyst til at blive en kæmpe mandschauvinist? Jo, men det må jeg ikke fra min kone! Det køber jeg! Jeg vil høre nu her, de er jo selv kvinder! Skide da, men det er bare, man mener noget! Jamen altså, hvad i alverden skal de dog med så mange tåbelige meninger på én gang? Jeg skal da deltage i Øjlands forsamlingshus på torsdag!